Udsendelsen præsenteres i samarbejde med Horisont Rejser og historienu.dk. I regnskoven og i bjergene i det nuværende Mexico og Guatemala blomstrede for over 1000 år siden en af den nye verdens mest fascinerende kulturer, Maya-kulturen. Mange danskere fascineres af de indianerkulturer, der opstod før spanierne ankom til Mellemamerika i 1500-tallet. En af dem er min gæst i dag, som er forfatteren Ib Michael. Velkommen til Historie i Tiden, der i dag handler om de prækolumbianske indianere i Mellemamerika. Og velkommen til dig, Ib Michael. Tak. Forfatter med et stort forfatterskab bag dig. Mange af bøgerne handler jo om den store verden, og også nogle af bøgerne handler om de latinamerikanske kulturer. Jeg kan godt tænke mig at starte med at spørge dig, hvorfra stammer din fascination af Latinamerika, indianerkultur? Jeg tror, alt godt kommer af drengebøger. Det er jo der, det er begyndt en gang. Men så havde jeg en lang periode, hvor jeg var vildt optaget af astronomi og astrofysik, og så faldt jeg over mayaerne. Og det er jo en af de prækolumbianske kulturer, som har beskæftiget sig allermest intenst med opmålingen af himlen og verden, og altså meget fascinerende kultur. Og så pludselig slog det mig, at hvis man begyndte at læse deres sprog, så ville man kunne komme bagom, ud på den anden side. Fordi et sprog skaber jo vores virkelighed. Så når vi kun taler vores eget sprog om tingene, så er det som om, vi bare ser os selv i spejlet. Og så tænkte jeg på, om man kunne komme ind bag spejlet. Og hvad gjorde du så? Så læste jeg simpelthen indianske sprog og kultur ved Københavns Universitet. Det gik op for mig, det kunne man så. Det var først og fremmest Nahuatl, eller aztekisk, og så Maya. Og hvornår er vi i tid og sted? Det startede der cirka omkring 68, 68, 69, 70, deromkring gik jeg der og studerede de der mellemrum, fordi det var gået op for mig, at man har en række kilder fra den tidshorisont, hvor spanierne lige er kommet og har erobret Mexico og senere også resten af Sydamerika, hvor man simpelthen uddannede indianske skrivere til på deres egne sprog at nedfælde al deres viden i vores alfabet. Ja. Ja. Og på den måde havde man faktisk en direkte adgang til, hvad indianerne egentlig selv havde tænkt, da de støttede sammen meget voldsomt med vores kultur. Ja, og lige præcis det der kultursammenstød, det vil jeg godt snakke lidt med dig om. Men inden da, så kunne jeg godt tænke mig at høre lidt om. I dig, Theis Jørgensen, i Per Kirkeby, I tager så på en ekspedition til Maya-landet. Det kommer blandt andet til udtryk i bogen her, Maya-landet. Men kan du ikke fortælle os lidt om omstændighederne omkring den ekspedition? I kalder det selv ekspedition. Ja, det var fordi, at tiden var jo på vej ind, skal vi sige, i et meget politiserende felt. Og Per Kirkeby, som er en maler med romantiske rødder, og jeg, vi besluttede os for at gøre noget helt andet. Og Per Kirkeby, som jo har en uddannelse som geolog bag sig, havde været på ekspeditioner i Grønland. Og så sagde vi altså, begyndte at holde en række møder om, hvorfor ikke lave en ekspedition til Maya-landet. Ja. Og på en rigtig ekspedition, der skal der være en, der fortæller historien og er inde i sproget og kulturen. Og så skal der være en, der tegner og fortæller. Og så skal der være en, der fotograferer og registrerer. Og det blev jo så til Per Kirkeby, Theis Jørgensen og mig selv. Ja. I tager så afsted i 1970. Hvad er det, hvad oplever I, hvis I nu skal opsummere nogle af de indtryk, som I får på den ekspedition? Hvad er det så for nogle indtryk? Jamen det første, det er jo, at vi får en fuldstændig sjælden tilladelse til at opholde os ude i ruinerne. Normalt besøger ruinerne, bliver besøgt af turister, som er der nogle timer og bliver kørt bort igen i busser. Men vi fik en særlig tilladelse fra det antropologiske historiske museum i Mexico by til at slå vores hængekøjer op og overnatte ude i ruinområderne, så vi havde rigtig fantastisk god tid til at leve os ind i, hvad der foregik, også på mere skæve tidspunkter i døgnet, og kunne vandre rundt i de der ruinbyer om natten og leve os ind i, hvad der var foregået her. Det var jo selvfølgelig enormt spændende. Og da vi så havde besøgt
ruinbyen Palenque, som er en af den højklassiske Mayas mest fantastiske byer, så mødte vi en pilot, som gav os et håndtegnet kort, hvor han havde opdaget ved en sø, der hedder Metzaboksøen, ikke så langt fra Usumacinta-floden i Chiapas, en gruppe af lacandoner. Lacandoner var sagnomspundne, for de var meget få, og de blev regnet for de mest direkte efterkommere af mayaerne. Altså en maya-stamme, der lignede mayaerne rent fysiologisk. Ansigterne var som taget ud af de gamle vasemalerier og vægmalerier og reliefer og statuer og steler osv. Så vi bestemte os jo for, at vi ville opsøge den gruppe af lacandoner. Ja, og vi har et billede her af jer. Der er nogle år yngre, end du er i dag. Det samme med P. Kirkby. Hvad ser vi der? Ja, der ser vi den gruppe af lacandoner, som vi finder ved Metzaboksøen. Turen derud, det var jo... der var ingen af os, der var forberedt på, hvordan det var at skulle gå i en jungle. Så vi kommer til en lille bit landsby, og der er kun et par timer til, at det bliver mørkt. Og så spørger vi efter lacandonerne, og så peger på en sti. Jamen, I kan bare følge stien. Og så begynder vi at gå. Og vi har jo ikke gået ret lang tid, før det går op for os, at den der sti er væk for længe siden. Altså, hvad de kalder en sti, det er noget, vi nærmest ikke kan se. Ja. og så begynder det at blive mørkt, og vi tænker, at den er helt galt. Mm. Det er helt galt, det her. Mm. Og så vender vi heldigvis om og går tilbage igen. Og så står de faktisk der inde i landsbyen og griner af grængårdene, der troede, at de kunne gå ud til lacandonerne sådan der. Så sagde de, okay, når I nu er fornuftige nok til at vente med at gå til i morgen, så skal vi nok skaffe jer en god guide, en god fører, der kan følge jer ud til lacandonerne. Og det blev jo til en helt anden tur, end vi havde forestillet os. Vildt strapasserende er det at gå i sådan en bjergjungle, op og ned af bakker og mud og skrænter, og man bliver hele tiden filtreret ind i rødder og grene og så videre og så videre. Men pludselig så stod vi der. Pludselig stod vi ude ved lacandonernes boplads, og var ligesom sådan, hvad nu? Hvad gør man? Hvad gjorde I? Vi spurgte, om vi kunne være der. Vi vidste ikke engang, om de talte spansk. Det gjorde så familiefaren på stedet der. Han talte så spansk. Det kunne vi godt få lov til. Og så gik vores fører, og så gik det op for os. Jamen, nu står vi her i lacandonernes dagligstue, og vi aner ikke, hvordan vi skal komme tilbage igen. Og vores fører er gået hjem, og vi har ikke fået aftalt med ham, hvor længe vi skal være her, og så videre, og så videre. Så vi var jo altså fuldstændig overladt til lacandonernes nåde og gæstfrihed. Men det viste sig jo at være en fantastisk oplevelse. Og det var jo om noget et, kan man sige, et kulturmøde, ikke? Mellem jeres vestlige kultur og så lacandonernes indianske kultur. Ja, vi fik simpelthen lov til at slå vores hængekøjer op og bo i et forrådshus, de havde på stedet der, så vi havde et tag over hovedet. Og så sørgede de for os. Altså, vi fik rigeligt med at spise, og vi kunne gå med dem på jagt, og vi kunne tage med dem ud på Metzaboksøen og på fiskeri. Og når vi sejlede ud på Metzaboksøen i deres udhulede kano, så pegede de op på væggene, hvor man stadigvæk kunne se rød maling og hieroglyffer fra mayaernes tid, og så kaldte de det gudernes huse. Deroppe ligger gudernes huse. Og havde altså selv en bevidsthed om, at det var deres forfædre, der havde bygget gudernes huse, som man jo også fandt rundt omkring i junglen i form af ruiner, der nu var groet fuldstændig over. Ja. Og det var også en fryd for mig, fordi mange af de ord, jeg havde tilegnet mig på Maya, dem brugte de som end endnu. Ordet for sol, kin, indgik i deres navne, chang kin, og når de pegede på solen, så var det kin, og så videre. Og achau, og masser af Maya-ord, og ord på frugter, altså alle de der elementære ord, det var fuldstændig det samme, som jeg havde siddet og beskæftiget mig med, som om det var sådan et ældgammelt sprog, der kom til live igen. Det må jo have været en helt fantastisk oplevelse. Som jeg sagde tidligere, så udgav I efter ekspeditionen Maya-landet her, og jeg vil bede dig om, kan du finde en passage i bogen, hvor du ligesom som illustrerer noget af det her møde med lacandonerne? Jamen, så skal det være vores første møde med dem, simpelthen. Fordi det er så fuldstændig sådan, som det var. Og her er vi altså blevet ført derud af Miguel, der var vores fører,
Sproget i junglen ændrede sig til en firkantet rydning med mandshøje majsplanter, afsvedende træstube, en sti med bananpalmer, tobaksplanter og en tynd stribe røg, der steg op over træerne. Vi stod i en lysning ved en stor sø, der var omgivet af stejle bjergskrænter. Det var stjernen på kortet Metsabok, lakandonernes boplads. Foran den åbne, palmetægte hytte sad en mand og betragtede os, uanfægtet og med ansigt og krop i hvilestilling. Han sad på huk med armene sluttet tæt omkring knæene. Han havde en lang, brun kjortel på, sort lokket hår ned til skuldrene. Kvinden havde et rødt skørt inde under kjortlen, og håret hang ned i en nakkeflætning, der sluttedes med et fjersmykke af gule og sorte fjer. Hun havde røde perlekæder om halsen. Hun sagde noget på lakandon til manden, som vendte hovedet langsomt og svævende, før han svarede. Der var nogle børn henne ved en gryde, og i hyttens halvmørke et par halvvoksne drenge. Lakandonerne og os sad og kiggede lidt på hinanden. Miguel og den gamle udvekslede nogle brokker på en dialekt, de åbenbart begge forstod. Så fik han nogle sorte, tørrede bananer, der hang på snor under hyttens tag. Han forsvandt tilbage i sporet, der snart havde lukket sig om hans hat og machette og lasede bukser. Der var et par meters stilhed imellem os og intet andet. Pludselig gik det op for os, at vi stod midt inde i lakandonernes dagligstue med vores oppakning og i øvrigt totalt uforberedte og uden anden proviant end et stort glas Nescafé. Vi prøvede at kante os udenom med skæve grin og nik, men den gamle forblev lige uanfægtet og venlig og tog imod de cigarer, vi gav ham, delte dem videre ud til kvinden og nogle af børnene, og de fik fyr fra det store, stjerneformede bål, han sad foran. Ja, det er jo en meget malerisk beskrivelse af et møde med mennesker, som I knap nok kunne tale med. Hvordan udviklede det sig? Hvor lang tid blev I der? Jamen, vi blev der i 14 dage. Det var en uendelighed dengang. Vi afbrød jo fuldstændig vores rute og rejsen, og vi kunne egentlig slet ikke komme derfra igen. Og tiden gik faktisk i stå omkring os. Og vi havde jo taget de der fine cigarer med, som vi skulle dele ud til dem. Og dem grinede de af, for de lavede selv cigarer. De var så store her. Og håndrullede, ja. Og med noget aromatisk bark indeni, så det var os, der røg lakandonernes cigar. Ja. Og så lå vi der ellers om natten under den der tropiske stjernehimmel i vores hængekøjer, og vågnede pludselig og snakkede med hinanden og faldt i søvn. Altså, tiden, man havde den der oplevelse af, at tiden var gået i stå, og Tejl fotograferede, og Per tegnede, og jeg snakkede med dem og prøvede at spørge dem ud, og brugte de brokker af Maja, som jeg nu havde tilegnede mig, og selvfølgelig kombineret med det spansk, som vi dog var fælles om. Og min nysgerrighed får mig til at spørge dig, hvordan kom I derfra? Ja, det var faktisk også vores største bekymring. Det var, altså, jeg var til sidst sådan, jamen jeg er ligeglad, jeg tror bare, jeg bliver her. Ja. Men den gik jo ikke, og vi havde jo en plan og en ekspedition, der skulle passes. Ikke? Men den dag, hvor vi bestemte os for, at nu skulle vi herfra, jamen så sagde vi jo bare til den gamle José der, at nu vil vi gerne tilbage til Damasco, som landsbyen hed. Mm-hmm. Og han sagde, jamen fint, sagde han så. Og så tog han sådan en kurv med en panderem på, og så kaldte han på sine to ældste sønner, og så vinkede han og sagde, jamen så kom. Altså sådan var det. Vi var klar. Jamen vi skal da lige have puttet tingene i rygsækken og sådan noget. Og så gik vi tilbage. Så lagde vi mærke til, da vi gik tilbage med dem, at de tog os ind til den der landsby, at jo tættere vi kom på landsbyen, jo mere sky blev det. De var jo fantastisk meget bedre til at gå i junglen, end den fører, der havde taget os derud. Ja. Så ruten tilbage var meget nemmere for os. Ja. Men efterhånden, som de nærmede sig landsbyen, så blev de mere og mere kuget. Og til sidst ville de simpelthen ikke længere ind til byen. Så måtte vi selv gå det sidste stykke. Der kunne vi så se de små huse, der lå derinde i lysningen. Så de ville ikke i nærheden af den moderne civilisation? De skulle ikke i nærheden. Og de, der var